underlige, dejlige 16,85. Nej, 9,5. Åh, du er ikke rigtig klog, de vil gå som varmt brød. 9,5, så absolut ikke mere for den vare. Hvad dato har vi der? Den 21. Nej. Så vil den gamle være blevet 90 i dag. Har din far aldrig fortalt om dengang, de duellerede? Duellerede med hinanden? Nej, med et par rivaler. Det var en kærlighedshistorie. Ja, fy. Der har ordentligt været fut i de gamle drenge. Ja, det kan man ikke sige der i dag. Nå, det vil jeg nok sige. Jeg er da sportsmand. Sportsmand? Golf. Golf. So i hul. Det er et spil for børn og pensionerede præster. Nej, hør nu. Men det er bare fordi, du ikke selv spiller det. Ja. Nu har jeg jo lovet at tage med dig på weekend, for at du kan sætte mig ind i spillets mysterier. Hvad tid går toget? 16:45, og så kan vi også komme tidligt i seng, så vi kører rigtig friske til golfen i morgen. Ja. Først med dig. Dejlige, store mandfolkebøffer med bjerg og løg. Nej, det kan jeg jo slet ikke tåle i min mave. Klokken. Medicinen. Sådan. Nej, det var for mange. Arm igen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 17, 18, 19, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 20, 23. Skål, du gamle! Skål. Den medicin smager mig bedre og bedre for hver dag, der går. Ja, det tror fan. Du kan sagtens. Jeg misunder dig din mave. Ja, den misunder jeg da ikke din. Den har jeg arvet efter min fader. Ja, det er ikke noget under, at han blev forkølet. Han rejste jo i dameundertøj i alt slags vejr.